Iserit er et boligselskab, som udlejer almene udlejningsboliger for Grønlands Hovedstadskommune, Kommunegrafik Samsø. Når vi bygger boliger, så lægger vi særlig vægt på bæredygtighed i både materialevalget og byggeprocessen. Samtidig så er det vigtigt, at boligerne har en god kvalitet og en god driftsøkonomi, sådan at vi kan tilbyde boligerne til en husleje, som også kan betales af lejere med lavere husstandsindkomster end gennemsnittet. Iserit deltager i øjeblikket i en række byggeprojekter, blandt andet byggeprojektet i Binguarak, hvor de første 48 boliger i samlet projekt af 200 boliger aktuelt er under udførelse. Dem forventer vi at være færdige med i 2023. Derudover så igangsættes der snart et byggeri af 24 alsidige boliger til unge og ældre, som forventes at være færdige i første halvdel af 2022. Vi deltager i øvrigt også i et projekt på 237 boliger ved Vandsøen i Nuuk, som planlægges færdig i årene 2023 til 2025. Endelig så forbereder vi også et stort projekt på 510 boliger på Doyuk i Nuuk Midtby, hvor et ældre boligkvarter er under sanering. Samlet så forventer vi, at der skal bygges ca. 1.850 udlejningsboliger i de kommende 6 år i Hovedstadskommunen.